David, har du taget det sidste bacon? Gang jeg var i physics, jeg havde aldrig set mage. De har både slik og chips og cola, bacon og kage. De har det hele, fordi de ved alt andet ikke er nok. Hver gang jeg går i physics, får min indkomstvogn et chok. På hver en hylde, på hver en gang i hver butik, jeg får hvad jeg skal bruge for fjernsyn til slik. Jeg kommer hjem og jeg har fyldt mine poser. Jeg følte ikke snakker, men jeg får det i doser. Jeg ved, de gør mere for mig. Føtex er sej. Bitches går i Føtex, når de vil finde mig. For hvad end jeg er til, kan jeg få, hvad jeg vil. Føtex har det hele, for eksempel grøntsagrill. Hvad vil du have? Du kan få det i dag. Du skal bare sige til, for Føtex har til hver en smag. Det hele går som en leg, der er mere bacon til mig. Der føles en stemme til, men måske også et til dig. Føtex, gå nu i Føtex, for der er nemlig fødselsdag. Gå nu i Føtex, gå nu i Føtex, gå nu i Føtex. Køb ind med mega velbehag. Gå nu i Føtex, gå nu i Føtex, gå nu i Føtex. La da di da da dum. Gå nu i Føtex, gå nu i Føtex, gå nu i Føtex. Nu.